Hvorfor går I ikke bare videre? Han langer ud efter duen. Duelund? Ja, Duelund. Han spytter alt muligt. Da han ligger ned, er der så nogen af jer, der slår på ham. Vi rører ham ikke. Han knalder hovedet lige ned i kantstenen. Så Mark falder altså og knalder hovedet ned i kantstenen? Ja. Du har ikke på noget tidspunkt rørt Mark Sonne? Nej. Overhovedet ikke. Nu kommer jeg op, okay? Luffe. Snis tilbage! Hvad fanden? Hvor sygt du er! Pukko dansken. TV2 Zulu. Hver er slås for. Jeg busar en riktig svensk. Jävla danska sopöl! TV Zulu. Pukko TV. TV2 Zulu. Hver er slås for. Nå. Men jeg skal også gå nu. Jakob. Jeg ringede til dig for at høre, om du ville med til fest. Okay. Så har vi lidt travlt, hvis vi skal nå det. Kom. Store kæft, lukket eller så selv bedt om 16 år, det forstået. Jan Roar Mikkelsen, også kaldet Futte. Jamen, så vil jeg bare sige det, ikke? Hey, Rebecca. Er han lige så god i sengen?